Velkommen, mine damer og herrer. Det her det er Square Dance DK's egen ulykkespatrulje. Vi er simpelthen taget på opdagelse i Nordjylland for at finde ud af, hvor danser de bedst. Og med min side har vi chaufføren og komponist Patrick Lyng. Into him a cookie nose! Square Dance.dk Garagesnifer, det er lortet. Og så har vi Blair Hansi nede fra Kolding Øvevej. Jeg begynder at køre på salsa-kokken, det er fordi, at jeg har faktisk salsa med tidsmænd, så jeg kan bare godt lide det. Jeg er bare lidt stærkt. Når vi åbner handsrummet, mand, så er det oppe og spise det, mand. Min snor, det går. Så har vi nogen Galaxy Supreme Speed Dubi Gold, mand. Og det sidste er salsa-kokken. Det er også sponsoreret Square. Ja, salsa-snibet er også sponsoreret Square Dance.dk. Og som vi kan se her foran, der har vi en Ford salsa-bil. Kan vi lige komme og se Square Dance-bilen? Ja, hvad er for bil? Det er kun, der ikke noget tvivl. Så er der lækker en uropatrulje. Masser lækker. Vi placerer ned på højre taps, og der Square Dance, og vi er selvfølgelig glade for, at vi støtter. Ude af på se. Til siden har vi en busstation. Så har vi en lortefarm. Så har vi en lortefarm. Det er godt noget, det lugter lidt af kylde, ja. Luk igennem telefonen, så lugter lidt af hundelort. Du vil sgu da heller ikke bryde dig om at få serveret en hundelort, når du bestilte en hakkedreng. Hakkel! Her til højre har vi en på... Så har vi en på cykel her. Vi siger tak til Galaxy 1 og 2 og 3. Hej.